virkelig relaxed, så tager vi slipsen af. Og der sker lige det modsatte for pigerne. Prøv at kigge omkring. Jamen, de sidder nu og har aldrig været kønner. Skal vi kæmpe med hånd? Sidste år, da vi stod her, der havde vi lige købt nogle butikker, hvis I kan huske det. Og jeg vil egentlig starte med at sige tusind tak til jer alle sammen for en kæmpe indsats i det år, der er gået. Vi har fået integreret vores telekædebutikker, så de bliver telebutikker. Vi har købt i april måned, så vi kan huske det og halvdelen af det er en tele. Og vi har faktisk lige i den her måned sluttet med at integrere alle kunderne over til vores netværk. En rigtig, rigtig flot bedrift. Tusind tak til alle sammen. Derudover så har vi jo holdt nogle fantastiske produktintroduktioner. Jeg kan huske, hver anden uge man kommer, så ligner bygningen enten en IDC-boks, eller et medarbejderbredbånd, eller fri familie, eller som nu på SDP og modem. Så godt man ikke arbejder for TDC eller Solofon. Uha, ikke særlig sjovt. Men der er ydet en kæmpe indsats, også på de indre linjer, hvis I kan huske sidste år, der stod vi her og var en stor virksomhed, og meget kort efter blev vi delt op i forskellige forretningsområder, og så kom der New Alliance, og der kom en del opdelinger og lidt forvirring, men alligevel tak for jeres forandringsvillighed, fordi vi landede på benene, og vi har fået meget stor ros, da vores øverste chef, Lars Nyberg, var her. Der gjorde han sådan der, han gik, og nu bliver Danmark faktisk brugt til, jeg er ked af at sige det, alle svenskers irritation.